Velkommen i kassen med David Bjerre. Vi skal snakke om afsnit 1 og 2 af den danske science fiction tv-serie Crash fra 1984. Vi lever i en tid fuld af forvirring og fejhed. Færre og færre tør stole på, at 2 og 2 er 4. Fortumlede svømmer vi rundt i vores lille akvarium, og vores små skræmte fiskeøjne våger dårligt nok at se ud gennem glasvæggen, se ud i universet, se ud i en verden, der er større end os selv. Og hvem tør tænke på at sprænge glasvæggen og selv rejse derud? Alle de, der mangler mod, gør klogt i at slukke for tv-apparatet nu. Men de få, der tør, byder vi velkommen til en rejse i det ydre rum, hvor farerne lurer bag hver ny planet, vi passerer, hvor fjendtlige rumskibe kan dukke op hvert øjeblik, hvor iskolde øjne følger os overalt, hvor vi drager hen. Det skal ikke være nogen hemmelighed, at 9 år gamle David var svært imponeret af tv-serien Crash, da den kørte over skærmen i tidens morgen. Det må være første gang, jeg har set noget science fiction på tv af den her type. Jeg var aldrig en af dem, der så Doctor Who eller Star Trek. De blev jo heller ikke rigtig sendt på dansk tv dengang, hvis jeg ikke husker meget galt. Der var selvfølgelig Star Wars-filmen, som gik i biograferne. Den tredje havde haft premiere, men jeg havde ikke set dem endnu på det der tidspunkt. Jeg havde muligvis set den første dengang, men i hvert fald ikke 2'eren og 3'eren. Dem så jeg først meget senere. 2'eren, altså Empire Strikes Back, så jeg først, da den kom på video. Så det er meget spøjst, men jeg legede selvfølgelig med Star Wars-figurerne, og science fiction var jo noget, man var opsat på, når man var en lille knægt dengang. Crash, den er skabt af Carsten Overskov og produceret af Danmarks Radio under deres BAU, altså børne- og ungdomsafdelingen, label. Allerede fra start, der er Crash noget specielt, og det er specielt på en måde, for det første i science fiction øje med, og i dansk tv øje med, og det er i hvert fald ikke noget, man vil forbinde med Danmarks Radio på noget plan. De få gange, de har været cool, Danmarks Radio, så har det jo været tv-serier, der har været produceret andre steder, sådan nordisk film eller sådan noget i den stil, men Crash er produceret af Danmarks Radio selv. Og den starter med sådan ildevarslende musik og en fortællerstemme, der advarer som et stort eventyr, der er på vej. Universet er på spil, liv og død, alt den slags. Og samtidig så ser vi sådan ganske korte glimt fra tv-serien, sådan senere i serien, sådan en lille preview-montage med rumskibe og planeter og sådan et eller andet halløj. Og så kommer den der 3D-animation titelsekvens, hvor vi kører hen over sådan nogle grønne streger, der danner crash-ordene i sådan et mørkt rum. Totalt low-tech, men det var meget imponerende dengang. Og så ender vi jo det her crash-logo som med de her cool bogstaver, som ser ud som om det er sådan nittet sammen med tal, sådan lidt ala et rumskib. Og så eksploderer det, og så er vores eventyr i gang. Det er en fantastisk start på en serie. Så lad os tage hele svineriet fra en ende af. Vi starter med de to første afsnit. Episode 1 hedder Et spark opad, og vi møder vores unge helt Birger, spillet af Lars Rante. Og omdrejningspunktet fra starten af den her serie, og det viser sig også, at det bliver det senere, er det første nummer af tegneserien Thunderboy. Birgers far, Peter Sten, spiller ham. Beder Birger lede efter det, fordi han har læst i avisen, at det første nummer er blevet solgt et eller andet sted i England for 10.000 kroner. Og de har altså også et nummer 1 et eller andet sted af det her Thunderboy på lager i det lille hus der. Så farmand beder Birger lede efter det på hans meget lille værelse. Og moren, spillet af Anne-Marie Helger, fiser også rundt et sted der i værelset og i huset. Men nok om dem lige nu. Og så undervejs, så kommer Birger til at sparke til et eller andet, da han leder efter det her tegneseriehæfte. Og så er det pludselig, at hans lille værelse begynder at ryste og lyse, og det letter simpelthen at flyve ud i rummet. Og han finder hurtigt ud af, at han kan styre det med en lille bordlampe. Og hans båndoptager, som står og går amok og spytter bånd ud, den har også et eller andet med det at gøre. Det ved vi ikke rigtigt endnu. Og så flyver værelset simpelthen bare gennem universet, og så kan man jo overveje, bliver hans forældre ikke overrasket over det, når de tjekker, om han er gået i seng der senere på aftenen? Nej, det gør de ikke, fordi der sker der underligt med, at når de træder ind i hans værelse, så dukker de op
ind i det der flyvende værelse sådan, i sådan en halvgennemsigtig form, som om de ikke har opdaget, at der er noget i vejen. Det er kun ham, der ved, at de i virkeligheden er ude at flyve. Så, så sætter de lille værelse jo kurs mod horisonten, og vi har kurs mod et sted, der ser ud som om, det er ikke den her stjernehimmel, det er mørkt, der mangler ligesom stjerner. Det er et sort hul. Og midt i det hele kommer der selvfølgelig sådan en gigantisk hvid hånd, der på størrelse med hele værelset, og forsøger at stoppe bæver fra at flyve ind i det sorte hul der. Og den hånd, den tilhører Iris, spillet af Shani Mortensen, og hun har et mega sødt smil og gigantiske bryster, og hun advarer bæver om, at han simpelthen ikke må tage i det sorte hul. Det er meget slemt. Hun er sådan en eller anden underlig person, der åbenbart rejser rundt i universet og advarer folk eller sådan noget i den stil, og har sin mega hånd, der floater rundt derude ude i rummet også. Det er meget mystisk. Hun kommer fra en anden planet, Pietos. Meget mystisk. Og pludselig hører vi sådan nogle klokker, og så bliver hun kaldt væk. Hun fader sådan ud, og så forsvinder hun igen. Og netop som biver, han prøver at tage hjem og vende værelset rundt for at komme tilbage til sit udgangspunkt, så bliver han konfronteret med et rumskib, en destroyer. Og der kommer en sugekop hen på hans vindue fra den her destroyer, og en stemme fortæller ham, at han har en vigtig, altså Biver har en vigtig mission, og han skal komme til den her stemmes rumbase og få sin mission. Og hvis han gør det, så kan han også få det første nummer af Thunderboy, som det viser sig, at en klo i det her robotrumskib holder det her nummer hen foran ham som en gulerod, for det viser sig, at ham, gutten, stemmen der, har taget det nummer for at tvinge Biver til at gøre et eller andet specielt. Men hvad er det, Biver skal gøre? Stemmen sagde, du skal ikke være bange, Biver. Jeg ved dig kun godt. Nu er der allerede tre ting, jeg gerne ville vide. Hvem var det, der talte? Og hvorfra kunne han vide, at jeg hed Biver? Og hvordan kunne der være noget godt i et monster, der så sådan ud? Men jeg spurgte ikke om nogen af delene. Biver, du har en vigtig mission. Du skal bringe et budskab tilbage til jorden. Et budskab fra mig. Og hvorfor skulle jeg skade min egen budbringer? Du kan svare, når den grønne lampe lyser. Af en eller anden grund kunne jeg ikke rigtig få sagt noget. Måske havde jeg fået noget galt i halsen. Ja, meget længere når vi ikke i første afsnit af Crash, og vi når faktisk heller ikke super meget længere i andet afsnit, hvis jeg skal være helt ærlig, fordi der er sådan lidt dobbelt konfekt her i historien, eller lidt gentagelse, tror jeg heller, man må kalde det. Biver, han tager hjem igen, og da stemmen siger til ham, at han skal komme med af sin egen fri vilje, så siger han, at gider jeg ikke, og så tager han hjem igen, og så ændrer han mening og tager alligevel ud, og han får Iris på slæb endnu en gang, og hendes meget tætsiddende kjole kan vi så sidder og nyde, og hånden er der igen og alt det her, og så ankommer de altså endelig til den hemmelige base, som stemmen nævnte. Og det er en sådan en edderkoppelignende steampunk-konstruktion, der hænger sådan i kanten af et vaskeægte sort hul, som i den her serie jo er illustreret ved sådan en hvid virvel af stjerner, der forsvinder sådan i en prik, og det er så det sorte hul, det er der, hvor alt bliver suget hen. Jo, er klart. Jeg tror ikke, den er helt videnskabeligt korrekt, den her film, men det, lad nu det, eller den her serie, men lad nu det ligge et øjeblik. Og så kommer vi altså her i afsnit 2, som i øvrigt hedder Suget fra det sorte hul. Der kommer vi simpelthen ind i basen og får set, hvad det er for en konstruktion, og her, hvor alle de her Star Destroyer, eller Destroyer kalder de dem, bare er parkeret. Og alt er sådan grønt, metalagtigt. Meget cool. Og så ser vi også de grønne stormtrooper-lignende robotter, som render rundt i basen og prøver at få fat i Biver. Og midt i det hele, så forsvinder Iris endnu en gang, fordi det har hun åbenbart for vane at gøre på de mest ubelejlige tidspunkter. Og så rykker stormtrooperne ind for at få fat i Biver. Og så slutter afsnittet på den note, og så sidder vi naturligvis tilbage med et ton af spørgsmål. Det sjove ved det hele ved Crash-tv-serien her, det er, at det, hver episode starter og slutter jo med et referat. Og det er jo sådan en spøjs ting at sidde og se på nu om dage, fordi at
i de her tider, hvor man ligesom bare kan sætte sig ned og sådan binge-watch en tv-serie, om alle afsnit er på Netflix, vi hugger, tager dem bare i et hug en weekend, og altså vi er jo tilbage i en tid, hvor man ikke, altså jeg tror de første videomaskiner var kommet på markedet, det var ikke sådan noget alle havde, vi havde i hvert fald ikke hjemme hos mig, så vi kunne ikke optage de her afsnit fra tv, og vi kunne ikke sidde og se dem igen. Der var jo ikke noget internet, der var ikke noget wiki, man kunne lige gå på og læse en gennemgang for at minde sig selv om, hvad der skete i forrige afsnit. Så der var jo en uge mellem hver afsnit, og så var det jo nødvendigt, at man fik et referat om, hvad der skete i sidste afsnit, og i slutningen af hver afsnit blev situationen lige ridset op. Hvad er det, vi har lært i dag? Hvad er det, vi skal passe på? Hvad er der for nogle spørgsmål, vi har? Og på samme måde i starten næste afsnit, så bliver det ligesom, så bliver setupet lige genopfrisket. Så det er meget sjovt. Det er også meget sjovt, at første afsnit starter med et preview af hele serien, med de her ildevarslende hints til, hvad der kommer til at ske, og at hele universet er på spil og sådan noget. Det er meget spændende. Men under anden omstændighed, jeg tror, at grunden til, at der er de her gentagelser allerede i de her to første afsnit, det er også det der med, at man igen ikke kunne gå på nettet, eller lige gå på DR's hjemmeside, og så gense afsnittet. Man bliver nødt til at genopfriske tingene, så allerede her i de her to episoder, der jeg tror, at faren kommer ind i værelset og nævner det der med, at han skal finde nummer et af Thunderboy. Jeg tror, det sker sådan 5-6 gange i løbet af de her to afsnit. Og i både afsnit og to, der kommer Iris, som sagt, og hånden kommer og forsøger at stoppe hende, og temaerne bliver gentaget, så vi ikke er i tvivl om, hvad der sker, og så vi husker det. Men det er også okay. Det går nok. Det er mere bemærkelsesværdigt, hvis man ser dem lige efter hinanden, de afsnit, kan jeg afsløre. En af de ting, der er sjove ved Crash, er også den meget spøjse fortællestil, vi har med at gøre her, som minder mig lidt om sådan de der klassiske svenske eller udenlandske tv-serier, som var dubbet, hvor de viste sådan serien med sådan en fortællestemme på, der sådan fortalte os, hvad der blev sagt, og hvad der skete i serien, og så i baggrunden svagt kunne man høre reallyden, altså originallyden fra de folk, der snakkede. Hvis det var en svensk tv-serie, kunne man høre de svenske stemmer, og så forklarede den danske fortællestemme, hvad der egentlig skete. Og det er også sådan, at den her Crash-serie er lavet. Og i det making-of-program, der er om serien, der forklarer de, hvorfor og hvordan det hele fungerer. Det er åbenbart sådan, at hovedparten af lydsiden i serien er forproduceret. Man har simpelthen lavet 13 gange 20 minutters lydtæppe, inden man gik i gang med optagelserne. Og det her lydtæppe indeholder så musik og start og slut voiceover, de her recaps og fortællerstemmen og så enkelte lydeffekter. Og det her lydtæppe bliver simpelthen spillet live på sættet, da de optog serien. Og skuespillerne, de skal så ramme de rigtige punkter i historien, afhængig af, hvad fortællerstemmen siger. Så tog Birger fat i lampen og vendte rumskibet. Jamen, så skal Lars Rante sørge for at have hånden på lampen på det tidspunkt, når fortællerstemmen siger det. Meget spøjst. Og jeg ved ikke rigtigt om, hvor meget mulighed de havde for at rykke rundt og småjustere tingene i efterarbejdet, men det virker som om, de simpelthen var rimelig låst fast i den her måde at gøre det på. Og så siger skuespilleren så ingen replikker undervejs i serien. Det vil sige, nogle gange gør de, sådan bare lige for at Bivers siger eller andet, kom nu skal vi tage hjem, og så siger skuespilleren, nu skal vi tage hjem, så man lige kan se, det matcher. Men ofte så sagde de åbenbart bare vrøvl, eller talte, eller siger noget helt andet, og så fortæller stemmen os, hvad det er, de snakker om. Det er en meget underlig stil. Jeg ved ikke rigtig, hvorfor man har valgt at gøre det. Måske er det, fordi Carsten Overskov, han kommer fra radiorødder eller sådan noget, at han er mere vant til at lave noget, der er sådan et nærmest sådan et hørespil. Jeg skal ikke gøre mig klog på det. Men det sjove af det hele er, at oven i det, så er det hele skudt som sådan en live tv-udsendelse.
Og i dokumentaren, som også er lavet om serien her, der ser man glimt fra kontrolrummet, hvor Carsten Overskov, han sådan live instruerer kamerafolk, og mens skuespilleren, de render rundt på sættet, og han sidder i sådan et mixerpult med alle kameraerne op foran sig, og giver instruktion, og zoom ind til nærbilledet, og klip over til det her, og gå i total nu, og imens så render skuespilleren rundt på sættet til tonerne af hans forudindtalte fortællestemme, og prøver at ramme de rigtige punkter. Det er ligesom, altså, ligesom hvis man laver en live koncertmontage eller sådan noget stil. Og vi skal nok snakke lidt mere om det i senere episoder, men det er en meget spøjs stil, der så også forklarer nogle af de underlige ting, der er i serien, som for eksempel, hvorfor der er mange scener, der udspiller sig i en lang vinkel uden nogen klip. Og det er for eksempel nogle scener i hans lille værelse, hvor der åbenbart så kun er plads til et kamera, der kan dække det der, så der er ikke sådan noget med at klippe mellem, og man optager jo så ikke scenen igen for at få ekstra vinkler. Det hele udspiller sig live foran tv-kamera. Og det giver serien en meget speciel stil og stemning. Og det, der så også er med til det er, at fortællerstemmen er jo i jeg-form og bliver leveret af Carsten Overskov. Det virker som om, den kommer fra sådan en ældre udgave af Birger. Udover at han selvfølgelig har en ældre stemme, så siger han også sådan nogle ting som, nå, men dengang vidste jeg ikke, hvorfor det ville være vigtigt, eller sådan noget. Som om han sådan skuer tilbage fra senere i sit liv. Og Carsten Overskov, undervejs, så læser han jo så også op for de andre figurer i serien, robotstemmer og Iris, og så laver han sin stemme en lille smule om. Ligesom man gør, hvis man læser en god lydbog op, så vil oplæseren også kunne lave sin stemme en lille smule om, uden at det er sådan påfaldende eller bliver karikeret. Men bare ligesom, så man ved, om det er en anden stemme, eller det er en anden karakter, der siger det der nu. Han læser også, eller hans stil, både den måde, det er skrevet på, og den måde, Carsten Overskov læser op på, det er sådan meget sådan lidt melankolsk, sådan lidt afdæmpet, sådan lidt, ja, okay, det kan vi da godt, og så tager vi stille og roligt. og nogle gange, så fortæller stemmen også helt stille, og så lader os bare opleve, for eksempel actionscener, hvor Birger prøver at stikke af fra en af de her destroyer, og prøver at komme udenom, jamen, så er der ikke noget, der skal forklares, så ser vi bare billederne og høre musikken og enkelte lydeffekter, men der er ikke nogen, der snakker til os. Så ofte bliver det en meget visuel historie, og meget speciel historie, meget speciel måde at opleve den her historie på, synes jeg nok. Der går faktisk ikke særlig lang tid, før man vender sig til den her lidt spøjse fortællestil i Crash. Det må jeg indrømme. Og faktisk, da jeg skulle forberede mig her, så blev jeg nødt til at høre nogle af tingene igen, fordi det var slet ikke gået op for mig, hvor meget de egentlig gør med den her stil. Det var først bagefter, jeg tænkte, var der egentlig musik undervejs? Ja, det var der jo, og hvad med, var der nogen af stemmerne, der siger noget? Nej, det var der ikke. Man er nødt til at gentage det igen, fordi det bliver sådan en naturlig måde at se serien på. Og undervejs så er man selvfølgelig også distraheret af, at det her, det rent faktisk er fremragende science fiction. Sådan for børn naturligvis, eller hovedsageligt henvendt til børn. Men jeg kan slet ikke komme over sådan noget at lave på dansk tv i virkeligheden. I de her to afsnit har vi jo kun fået sådan en smagsprøve på hvad Crash har at byde på. Men vi har allerede nu set Robot Destroyer, og som jeg kan afsløre, ser fantastiske ud, når man bygger dem i Lego. Og vi har set rumbaser og robotter og det hele, og vi har fået glemt af kommende rumkampe og fremmede planeter og Iris' undertøj og sådan noget. Og der vender os mere af alt det guf i fremtidige afsnit, men allerede nu her er vi bare med robotterne og basen og rumskibene. Der er vi allerede godt science fictionet op, må jeg sige. Og det sjove ved det hele er, vi ved faktisk på det her tidspunkt endnu ikke, hvad serien skal handle om. Vi tog afsnit inden, og vi er faktisk ikke nået til andet end, at når man Birger skal være involveret i et eller andet, og det har noget at gøre med den her tegneserie. Hvad det er, hvem der står bag, har vi ingen anelse om. Men det er fint nok, det bliver trukket lidt ud, så har vi noget at glæde os til i kommende afsnit. Jeg var inde om gensynet her med Crash, med de to første afsnit af Crash. Det skuffede faktisk ikke. Jeg var lidt bekymret for det, fordi det er imod væk nogle år siden, jeg så det. Jeg tænkte, jeg havde romantiseret det lidt mere i mine tanker, end godt var. Men nej, jeg synes faktisk, det er
ganske fremragende underholdning. Selv for mig nu, der kigger tilbage på det, synes jeg rigtig faktisk, det er ganske glimrende underholdning. Eventyret er i gang, og der er gode ting i vente, det skal nok blive godt. Og jeg glæder mig til at se de næste afsnit, og se de ting, jeg husker fra barndommen. Så der ligger en stor mission foran os. Vi skal videre i det hele. Der er mange spørgsmål, der skal besvares, men vi slutter indtil videre med de to første afsnit af Crash. Og så skal vi naturligvis til 3 og 4 i næste episode. Crash kan ses på DR's Bonanza-side, hvor de har gamle tv-serier og andet guf liggende. Gå ind på ikassenshow.dk for at se rimelig lav kvalitet billeder fra serien, så kan man se, hvordan tv ser ud i 80'erne. Og der kan du også sende en besked til undertegnet og abonnere på dette show, du har lyttet til I Kassen med David Bjerre.